Hej folkens, så har jeg en afsløring til jer fra Arla. Jeg har kontaktet dem jo for at høre, om de kunne fortælle mig, hvor meget der er aspartam, der egentlig er i deres produkter, altså aspartammængden. Så I kan lige høre, hvad de svarede her, og hvad jeg selv skrev til dem. Jeg skrev til dem den 6. oktober 2024. Hej Arla. Kan I fortælle mig, hvilke mængder aspartam I præcis tilføjer til jeres aspartamprodukter? I hele jeres serie af Arla Thesis produkter, hvor der er aspartam i. Det er ret vigtigt for forbrugerne at vide dette, da I jo har valgt at bruge aspartam i jeres sukkerfri produkter, som jo også gør folk syge. Jeg vil gerne bede om en liste over det i forhold til mængden af aspartam. Venlig hilsen, oplysning om aspartam. Og så fik jeg et svar fra dem. Den 8. i 10. altså 8. oktober 2024. Hej, tak for din henvendelse. Vi ønsker ikke at dele den præcise recept på vores produkter, og kan dermed ikke oplyse den præcise mængde af aspartam i vores produkter. Jeg kan derfor desværre ikke give dig en liste over det, beklager. Hvis du ikke ønsker at indtage aspartam, så vil jeg anbefale dig vores Arla Øko-serie. God dag. Venlig hilsen, best regards, Arla Katrine. Arla Danmark Forbrugerdialog. Og så svarer jeg dem tilbage igen, for jeg synes ikke, det kan være rigtigt. Så skriver jeg til dem igen her den 8. oktober 2024. Hvad er jeres begrundelse for, at I ikke vil oplyse om, hvor meget aspartam der er i jeres lightprodukter? Jeg spørger jo ikke om specifikke opskrift på jeres produkter i forhold til alle ingredienser, men mængden af aspartam. Er det over grænseværdierne, der er sat for aspartam, eller under grænseværdierne? Jeg ønsker bestemt ikke at indtage nogen af jeres produkter, dem med aspartam eller dem uden. I burde da ikke have noget at skjule nu, hvor I vælger at bruge sådan et sygdomsfremkaldende sødestof aspartam, som faktisk også er kræftfremkaldende ifølge forskningen. Se forskning her på PubMed, så er der link til det. Hvor er jeres etik henne, hvis I hemmeligholder dette for forbrugerne i Danmark? Har I overhovedet en etik? I har et ansvar over for forbrugerne, da der jo desværre er mange, der indtager jeres aspartamlagt produkter. Hvis man bliver syg oveni også, så er det vel også noget, I bør tage jer af, eller handler det kun om profit fra jeres virksomhed, men lige sådan oplysning om aspartam. Og så svarer de mig her, i den 8. eller 9. oktober 2024. Hej. Vi ønsker ikke at oplyse vores produkters præcise recept, da dette er en forretningshemmelighed. Vi overholder lovgivningen, som der er omkring aspartam. Vi er opmærksom på, at WHO er på trapperne med ny viden og potentielt nye anbefalinger om aspartam. I Arla følger vi forskningen i aspartam og andre sødestoffer NNS tæt. Vi følger myndighedernes anbefaling og evalueringer af fødevaresikkerhed, og vi justerer brug i vores produkter, hvis der kommer nye anbefalinger på aspartam, såvel som på andre NNS. God dag. Med venlig hilsen, Arla. Så det var deres svar omkring det. Det var ikke rigtig noget svar, jeg fik noget så meget ud af, udover at vi jo godt ved, at de går op i profit, og ikke så meget op i, at der er gennemsigtighed i deres forretning. Så kommenter gerne ned for, hvad du synes om deres svar. Er det okay, at de hemmeligholder mængden af aspartam? Det er jo ikke kun mig, de hemmeligholder det for. De har også hemmeligholdt det for BT og en anden ernæringsekspert, der også prøvede at kontakte dem, som også var i medierne. Du kan læse mere ind på aspartam.dk, hvis du gerne vil vide mere omkring aspartam. Og følg gerne med her på kanalen.